Nej. Hej med jer. Hej. Sikken aften. Og hvad siger man, når man står foran så mange dejlige mennesker? Kan jeg fortælle jer om den eftermiddag, jeg havde inviteret min mor på en æggekage? Er det ikke det, vi alle sammen trænger til? I min nye pande. 28 cm i diameter, du. Og hun har lavet så meget mad til mig, så jeg tænkte, den skal have på alle tangenter. Bacon, rødløg, broccoli, forkogte kartofler, serranoskinke, revet parmesan, persille og lidt salt og peber og ramsløg på toppen. Og lige som min mor skal til at tage den første bid, siger hun, vi skal også tale om, hvad der sker, når jeg dør. Hold da kæft, se. Hvor længe bliver hun? Og så fik vi os en hyggelig snak om et svært emne, som kan være ganske problematisk at forholde sig til. Og en af de måder, vi prøver at gøre det på, er ved at lege med spørgsmålet, hvad ville du gøre, hvis du havde én dag tilbage? Og jeg har aldrig hørt et godt svar. For jeg har aldrig hørt nogen sige, hvis jeg havde én dag tilbage, så ville jeg sætte mig ned og tude min røv i laser. Og jeg ville ikke engang være sammen med dem, jeg elskede. Det ville være for smertefuldt. Jeg ville bare sidde helt alene i en kummefryser og tude min røv i laser over alt det her dejlige skulle fortsætte uden mig. Vil I ikke love mig en ting? Ikke at vente til sidste dag. Tænk, hvis det går godt. Tænk, hvis man går hen til den kvinde, man har elsket altid og siger, Bente, jeg har elsket dig 40 år. Og hun siger, jeg har også altid elsket dig. Så må man jo bare stå og tænke, hvorfor har du ikke sagt noget af din dumme kost? Jeg har kraftigt med at sidde og nænere mig i søvn på et tørreloft. Det kunne have været os! Skal der ikke vente til sidste dag, mand? Gør det næst sidste dag. Så kan man fejre eller tude lidt mere ned i fryseren, hvis det går skidt. Men det er så let at spille sit liv. Det har man alt for mange muligheder for. Kender I internettet? Klikker I på ting på internettet? Føler I jer åndelig beriget, når I har klikket på ting på internettet? For så klikker I satme på noget andet, end jeg gør. Det kan jeg godt fortælle. Ved I, hvad jeg har klikket på? Se Simon Emil Amitsbøls teenagefotos. Så lad mig da se, hvordan han så ud. Dengang han var en lidt kajtet dreng. Med fjollet hår og tykke briller. For det har jeg ikke hjernekapacitet til at forestille mig pt. Og har vi ikke alle siddet og set lidt Zulu Djævleræs eller lidt Firestjerners Middag og tænkt, kunne jeg have brugt tiden fornuftigere? Ja. Det kunne man godt. Man kunne have åbnet et vindue. Og åbnet et vindue i den anden ende af lejligheden og sidde i træk en hel formiddag. I stedet for at sidde og kigge på Dan Racklin og Mads Javang og de to fra Humleriderne, der ikke er ham, der rapper. Forsøg at hudle sig igennem en kamsteg. Eller man kunne tage ind og se min nye forestilling. Hvad siger I til det? Ja, ja. Den hedder Sådan en, man selv griner af. Og hvis jeg kort skal fortælle, hvad det handler om. Man kan næsten sige, at det er det modsatte af Ekstrabladets Nationen. Kender I Nationen? Kender I Nationen? Til jer, der ikke kender det, kan jeg sige, at Nationen er Ekstrabladets debatforum. Hvor folk forsøger at slå hinanden ihjel med ord. Sådan som de tror, de staves. Tak for i aften.